Hey folkens, hvad sker der? Lasman her. Jeg står nu endelig her til NPF Net Party Fyn her sammen med alle de andre dejlige YouTubere, som I muligvis kan se. Her om bag i baggrunden, jeg har fået min dejlige veninde Sofie Neku Desu, som jeg spiller Minecraft med normalvis, til at optage en lille smule her med kameraet. Det er derfor, det måske ser en lille smule mærkeligt ud. Du er så høj her, jeg er så høj her, så det bliver besværligt at holde kameraet så højt. Ved du, lad os prøve at gå ud og kigge på det sted, hvor der er. What's up, motherfucker? What the fuck? Hvorfor går det? Okay. Og så er vi nu her ved min plads, hvor det er, det både har en computer og kakao carrot cake og energidrik og PlayStation 1-spil og alt muligt spændende og tastatur og computer. Og hvis der er et sofa, hun ellers lige kan filme det, så sidder folk ellers rundt omkring alle mulige forskellige steder, hvis der er bare filmer der. Der er nødt til at lide makajol inde i. Der er alle mulige dejlige ting, så er det, kan du godt lide. Oh my god! Han er så høj! Det er helt vildt! Og vi er bare sådan små pære. Så går jeg bare på rundt. De mener, at det åbenbart er for høj, og så... Men der selvfølgelig er efter Stubi Dogårdsbrunnen. Ved du hvad, nu kommer han og sådan for at gå op her tidligere, den optagelse, så selvfølgelig er bare efter ham. Men I'm my friend, we're still. Jeg var fucking klar. Ready and able. Always ready and able. Men er du klar igen? What's up? Jeg var til at skrive Mario Kart, hvor du får Crash Bandicoot Kart, skulle jeg til at sige. Hvad hedder det? Tetris. Crash Team Racing. Noget som den anden redaktion her til MPF, der er en anden gut, der valgte at tage Helium simpelthen med. Og det skal vi have det tomt med nu, så ja, nu kører vi. Nu får vi se, lad os med hans stemme med Helium. Ja, det her det var så første gang. Og det var anden gang. Åh nej. Og det var tredje gang. Og det var fjerde gang. Og det var femte gang. Og det var sjette. Og det var syv. Og det var nummer 8. Og nu kan jeg ikke mere. Oh fuck, mand. Åh, oh, det er noget. Du er totalt noob, hvis noget der med Helium. Det fungerer bare. Jeg lyder som en smøl. Du lyder som dig selv. Hvor er det? Det stemte jeg selv. Okay, jeg tror, jeg er så nærm. Okay. Det er dejligt her til NPF. Det er super fedt indtil videre. Ja, Helium er helt lortet. Helium er helt lortet. Ja. Kender I det der med, at man bare står her og chiller til NPF? Og så kigger man om bag baggrunden, og så står der den her. Hvad er du? Hvad er du? Jeg er en. Du er en. Nej, jeg er en. Kan vi ikke lige... Jeg er nødt til at komme tæt på her. Hvad er dit formål her i livet? Rolling is my life. I'm gonna miss you. Den and, han er perfekt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Woooo! Kom så, Kevin, du kan også! Det er vi alle sammen på vandet.
Nu begynder klokken at blive rigtig mange. Klokken den er omtrent 1, altså ergo. Jeg ved ikke, om man vil kalde det fredag klokken 1 om natten, eller om man vil kalde det lørdag klokken 1 om natten. Men det er i hvert fald lidt noget møg om natten, så jeg kan se, så lyset det ikke særlig godt, så jeg er nødt til sådan at prøve sådan, at stille mig et eller andet sted, hvor der er, det lyset sådan semigodt. Indtil videre, der har det været en rigtig, rigtig god dag. Der er masser af fans, som der er, der kom forbi, sagt hej for autograf, fået billeder og alt muligt. Det er altid lækkert, når det er, de rent faktisk tør komme over, eller når det kommer over og sådan snakker med os på grund af, at den lille bitte smule akavet, hvis det er det her med, det er, at vi gerne vil sige hej til dem, og tro mig, det vil vi gerne. Så hvis du sidder til NPF, og du stadigvæk ikke er kommet over til hej til os, tro mig, det skal du bare gøre. Så det er vi ikke over, som jeg har fået spillet noget Cards Against Humanity med Spilministeriet, IQ, Robin Samse og alt sådan noget crazy noget, så det er også virkelig, virkelig fedt. Og så vandt jeg og tabte jeg i Mario Kart 8 imod, det var også noget Spilministeriet fyre og også noget IQ. Og i starten der fik jeg førsteplads, men så startede med at få sidsteplads, og det gav ingen mening, hvor jeg var. Nå, ved du hvad, det er jo sådan cirka i hvert fald dag nummer 1 her til MPF. Indtil videre, der er det rigtig, rigtig fedt. Måske kunne man godt bruge en lille bitte smule mere, undskyld, jeg er en lille bitte smule has, på grund af det, jeg snakker så meget her i dag. En lille bitte smule mere, jeg ved ikke, opbakning eller frunseguder fra MPF-holdet af, men der ved jeg ikke, hvad det er, man skal gøre der. Det er måske bare også, som der er vant til NLP's gode behandling. Men jeg ved ikke, hvad det er, man skal gøre der. Anyway, kameraet det er en lille bitte smule blørret lige nu. Det må jeg undskylde, på grund af, at den har en lille bitte smule svært lyse. Men I skal i hvert fald have tusind mange tak på undervejs over denne video her. Husk naturligvis at like, hvis du godt kunne lide den. Husk at dislike. Husk naturligvis at klikke og abonnere, hvis du gerne vil have en notifikation næste gang, der jeg lægger en film ud. Prøv at høre her. Jeg spiller nok sandsynligt dag nummer 2 ud i morgen. Så hvis du gerne vil se, hvordan det er, at lørdagen der forløber sig, så vil du også hoppe ind på min YouTube-kanal her senere, så kan du helt sikkert se det. Og altså måske klik her, hvor der er på den notifikation, så stadig bare kan komme ind på det. Men ved du hvad? Ellers så håber jeg, at I nød den her video her. Husk selvfølgelig at like og alt det der andet, der er lige nævnt. Men med det sagt, så er der ikke så meget mere at sige. Så bye bye, folkens. Thank you.